Hey og velkommen til min video. Lige nu der står jeg midt i USA. Jeg er nemlig på roadtrip med min kæreste, undskyld. Den fik du lige godt til. Jeg har allerede postet 2 videoer herfra. En hvor jeg ser mine venner efter rigtig mange år. 8-10 år faktisk. Og en hvor vi er i Universal Studios. Så skynd jer ind og se dem, og så håber jeg, at I vil følge med i resten af den her video. Og nu kører vi. Vi skal da køre hen til Crystal River. Ja, vi skal til Crystal River nu. Jeg er kommet til Crystal River og har lige tjekket ind på et motel. Det ligger herovre, og det har en pool. En uge har jeg været her, jeg har ikke rørt noget vand endnu. Så nu skal jeg fandme ud og bade. Det er fantastisk. Oh my god. Ej, det er så skønt. Min kæreste, han er doven, og han ligger inde på værelset lige nu klokken 3:30 om eftermiddagen. Men jeg føler vitterligt, at vi sådan har spildt dagen, fordi at vi har sovet længe og bare kørt. Det tror jeg lige, jeg skal sådan vende mig til med et roadtrip, det der med, at man skal køre langt. Og det føler jeg på en måde er sådan lidt spildtid, fordi jeg har det sådan lidt, altså hvad fanden skal vi lave i dag? Ingenting-agtigt. Så nu nyder jeg lige, at der er en... Og jeg føler ikke, der er nogen mennesker på den her motel. Så det er bare mig og min pool. My lovely boyfriend. Det er en real life hulk. Sådan her underholder jeg min kæreste, når vi er på ferie. Watch and learn. Nej. Det der mig lige ude. Må jeg prøve at komme op på din skulder? Ja. Men du må ikke vælte mig. Nej. Okay? Pas på. Hvad sker der hernede under? Hvorfor kommer han ikke op? Hvad laver du? Hold bare vejret, baby. Hvad laver du? Tror du, jeg kan stå om på din skulder uden vi vælter? Nej. Ikke det? Nej. Jeg tror godt, jeg kan. Så hvis jeg er ved at vælte, så skal du bare synke ned. Nej, det går ikke. Det går. Se! Okay. Altså ned igen, ned igen. Jeg slipper. Ned. Slip med hænderne. Baby, ned. Jeg kunne mærke, hvis du slippede med hænderne, så ville jeg blive helt våd. 3, 2, 1, nu. Wow. Vi går med. It's a new day, og i dag er vi jo i Crystal River, og vi skal ud og se, om vi kan finde nogle manatees. Det er søkøer. Det her område skulle nemlig være kæmpestort i forhold til søkøer om vinteren. Så vi ved ikke, om der er nogen her nu. Pris lige fingre for, at vi da som minimum bare ser én, men det har pisset ned med regnen, så vi er sådan bange for, om man overhovedet kan se noget. Men nu skal vi i hvert fald ud på en kano. Kajak. Eller vi er ikke sådan skide heldige med vejret. Nu skal vi videre sidde i kajak i 3 timer, og himlen er helt sort. På turen, det er, at det er begyndt at regne. Så vi har søgt ly nedenunder en bro. Og jeg er begyndt at blive lidt søsyg, fordi vi bare sidder her og gynger. Du har ondt i skulderen. Ja, jeg har haft problemer med min skulder i 2 uger nu. Altså, det gør ægte ondt. Det havde jeg ikke tænkt over, da vi skulle ud og ro. Skal vi sejle videre? Var der en skildpadde? Hvor? Spring hedder det, hvor at der normalvis er rigtig mange manatees eller søkøer, men det er der jo selvfølgelig ikke lige nu. Kunne det ikke være sjovt, baby, hvis vi prøvede at fake, at der var en søko herover, så alle bare sådan kommer tonsende herover og bare være sådan, ej, der er en. Folk sejler bare rundt, og der er ikke nogen, der har set en eneste søko. Vi har købt sådan et kit til at bade med, men jeg er jo sygt bange for, hvis du skal i at bade. Jeg kommer jo til at falde i også. Muligvis. Det mest interessante, vi ser, det er skildpadder, men I kan jo... Endelig kommet frem, så nu er det faktisk pissehamrende varmt at sidde her. Vi har ikke set den eneste søko, så vi har besluttet os for bare at sejle tilbage nu, og så må vi lige se, hvad vi finder på. Vi havde jo ikke så meget held med søkøerne, desværre. Så nu prøver vi lige at køre hen til noget, der hedder Homosassa, som også måske skulle have nogle søkøer. I hvert fald så skulle de have en flodhest og nogle andre vilde dyr. Vi har brug for at se bare et eller andet dyr, udover de der fucking måger, der er her. Så nu krydser vi fingre for, der er et eller andet der. Okay,
Okay, det ser ret sejt ud herinde, faktisk. Det tyder godt. Jeg synes, det lover meget godt indtil videre. Og det var meget billigere end det andet. Vi kommer ind i en zoologisk have, hvor der er dyr, der er blevet reddet for $24. Og vi gav 90 dollars. 92. 92 for at bruge en kajak i 2,5 timer. Med en Signe, der havde ondt i skulder og det var der brokkede dig hele vejen. Ja, fordi det var så kedeligt. Det her, det bliver forhåbentlig godt. Nu skal vi lige på sådan en tram, som der skal køre os hen til de reddede dyr. Vi er de eneste, der er på tur. Ja. Der er bare helt frit. Der er fandme en manatee. Skal vi fandme se en søko? Åh, det er flot vandet. Ja, helt vildt. Ej, der er endda sådan noget der. Måske har de nogle gange shows. Det kan godt være. Follow me to the manatee. Her er der endelig en mænd, baby. Prøv lige at overveje. Altså overveje, hvis vi havde været ude i kajak, og der kom sådan et fucking monster ved siden af os. Prøv lige at overveje, hvis jeg havde ligget nede i det vand, og der kommer sådan en der små fætter. Jeg ville have kastet op af grin, og du ville have gået i panik. Ej, no. Men fuck, den er stor, mand. Ej, endelig. Den ser vildt sød ud og blød. Nu kysser de. Måske de kærester. Og nedefra. Jeg har lige besluttet, at vi donerer lidt penge. Så. Den er fucking. Det her, det er vitterligt det sejeste dyr. Der er en panda. Det gør nok ikke en sort panda, det hedder en Florida panda. Men den går bare og leger, og den fanger et eller andet insekt, der hopper rundt. Tror du, det er en frø? Og det er bare så tæt på os. Altså sådan, hvordan kan vi stå lige her og glo på det? At være inde i den der Homosassa Park, hvad den nu hed. Meget, meget, meget bedre end kajakturen. Jeg tror til gengæld, at kajakturen er pissefed, hvis man bare er her mellem. Var det september til april? Ja. Der tror jeg, det er herre nice. Men hvis man er der i alle andre måneder, så vil jeg nok hellere anbefale den her park. Vi endte med at ligge os ved poolen og falde i søvn ved poolen, så jeg føler faktisk, at vi har fået en lille smule tan. Ja, så har vi lige været i bad. Og nu skal vi ud og spille noget minigolf, forhåbentlig, hvis det er åbent. Krydser vi lidt fingre for os at finde noget nemt. Crystal River. Han var fucking nuttet, ham der arbejdede her. Virkelig nuttet. Det var hans nabo. Der ejede det, ja. Men baby, jeg kunne næsten ikke forstå, hvad han sagde. Han havde fandme en tyk accent. Ja. Skal jeg afsløre resultatet? Har du allerede regnet ud? Mm. Jeg fik 30 point, og du fik 22! 22 point på 18 huller. Kan det passe? Fuck, du er sindssyg. Jeg var ret elendig. Jeg var god. I går var vi en lille smule opgivende på Crystal River, fordi det var nok også meget, fordi det var sådan lidt dårligt vejr, men jeg synes virkelig, vi har haft en god dag. Vi var lidt opgivende i morges, fordi at vi kom ud i den der kajak, og det begyndte at pisse ned, og vi ikke så en eneste søko. Det var sådan lidt mig, men altså, vi har virkelig fået det bedste ud af dagen ellers. Det er vi gode til. Vi skal finde sted at spise, og Signe, hun vil have en salat. Men jeg er ikke så sulten. Vi satser på Sonic. Så kører man sådan her ind for at bestille. Og fun fact, en gang så kom de ud på rulleskøjter for at levere maden. Men det blev vist for farligt. We'll take one chili cheese coney. Hey, anything else? A small mozzarella sticks. Jeg har bestilt en hotdog. Den ser sgu ikke ud ligesom på billedet, det vil jeg bare sige. Mmm. Den her burger er faktisk ekstremt god. Det er dejligt for dig. Min er fandme ikke god. Og så bestilte jeg mozzarella sticks. Oh my god. Mm. Vi
er på vej videre til næste stop på ruten, som er Madeira Beach. Det ser virkelig for sindssygt ud. Og så vil jeg faktisk gerne lige give et kæmpe shout-out til Checkpoint Travel. Det er dem, vi har booket igennem. Det er et rejsebureau, og vi var jo lidt sent ude i forhold til at booke den her tur. Jeg kunne simpelthen ikke selv overskue at sidde og kigge på flybilletter og leje af bil og pisse og lort. Så jeg hookede lige op med Checkpoint Travel, som der bare har givet verdens bedste rådgivning. Vi fortalte dem bare, hvad vi ville, at vi ville til Kansas, Florida, vi ville have bil begge steder, bla bla bla, vi ville flyve her og her. Og så sørgede de bare for alt, og så skulle vi bare sige go eller no go til det forslag, de havde. Og det skal selvfølgelig lige siges, at de har mange flere destinationer ud over lige Kansas og Florida. Man kan se det hele inde på deres hjemmeside, som jeg har lagt et link til nede i beskrivelsesboksen. De er sindssygt gode til at give rådgivning, og de kan bare sådan skræddersy det præcis til, hvad man vil have. Vi vil for eksempel ikke have, at de stod for overnatninger, fordi at vi hellere selv bare ville tage en dag ad gangen og så booke dem, som vi tog afsted-agtigt. Derudover så har de bare været sindssygt søde til at give os sådan forslag til, hvilken rute vi kunne tage. Altså det der med, at vi startede i Orlando, og så tog vi hen til Crystal River, hvor vi lige har været med det der med søkøerne og sådan noget. Og så er det deres forslag at tage ned til Madeira Beach. Og så har de selvfølgelig en hel masse flere forslag, som vi kommer til at følge 100%, fordi vi har bare ikke lige selv haft overskud til at skulle kigge på, hvad fanden vi skulle lave. Vi synes i hvert fald, at det har været rart også det her med, at man kan komme i kontakt med dem, både inden, under og efter. Jeg lavede jo lige et lille stunt med, at jeg smed vores kreditkort væk. 6 timer inden vi skulle rejse fra Danmark af, så der ringede jeg bare til deres nødtelefon og var sådan, der er hjælp! Og der har de bare været skide gode til at hjælpe med det hele også. Jeg føler, jeg har været en fucking katastrofe, men de har gjort det skide godt. Nu sagde jeg jo så lige, at de ikke faktisk har stået for nogen overnatninger overhovedet. Det er lidt løgn, fordi vi er faktisk på vej hen til en overnatning nu, som de har stået for. Jeg er meget spændt på at se, hvordan det ser ud. Det ligger helt ned til vandet. Almost there! Det ser bare sygt. Vi skal bo her, og der er stranden. Der er en pool. Den skal vi ind og tjekke ud. Ej, skal vi lige hurtigt tjekke stranden? Her er stranden. Fuck, det har jeg glædet mig til. Oh my god. Det er helt fantastisk. Vi er kommet ind på hotellet, og vi tror, vi får det sygeste udsigt. Are we ready? Oh my god! Oh my. Udsigt. Det her vores udsigt. Fuck, det kan man fandme ikke klage over. Vi elsker vores nye lejlighed. Vi har boet på lidt slidte moteller, så det her det føles virkelig fantastisk. Og det er altså et sted, som man kan booke direkte inde på Checkpoint Travels hjemmeside. Vi har faktisk ligget ved poolen hele dagen. Det kunne jeg bare ikke lige filme, fordi at jamen, vi ikke havde fået vores værelse endnu, så lå mit kamera i solen og virkede ikke. Men jeg kan fortælle jer, at poolen den var god. Vi har taget lidt finere tøj på. Jeg har nattøj på. Han er ikke så glad for sit tøj. Vi skal ind og se, om vi kan finde noget aftensmad i det her område, der er mega hyggeligt. Hvad betyder det? Hvis jeg skal smage, så skal du fodre mig. Og det jeg bestilte, det var snow crab og pølse. Den kommer i forvejen med kartoffel og majskolbe, og så kan man selv vælge, hvilken smag man gerne vil have med. Jeg valgte noget, der hedder cajun, og så valgte jeg mild, så det ikke var alt for stærkt. I virkeligheden så aner jeg ikke, hvad det er, jeg laver. Jeg prøver bare lidt at knække skallerne med den nødknækker, jeg har fået. Jeg synes også, det er helt vildt nøjeren at tænke på, hvor kæmpe stor den her krabbe, den har været. Altså, jeg kan slet ikke fatte det. Krabben i sig selv smagte okay, men jeg glemte lidt, at jeg faktisk skulle dyppe den ned i den her sovs, og så snart jeg gjorde det, så smagte det faktisk virkelig, virkelig godt. Jeg synes også, at den her majskolbe, man fik med, var virkelig lækker, når man dyppede den ned i. Til gengæld så var jeg ikke så fan af den pølse, jeg havde bestilt. Jeg synes faktisk ikke, den var så god, og kartoflen var også en lille smule kedelig. Den er sygt godt. Min TikTok er jo altid fyldt med de der seafood boils, og jeg har så meget haft lyst til det. Og nu fik jeg endelig prøvet det. Altså, jeg synes faktisk, det var lækkert. Det var faktisk bedre, end jeg forventede, fordi at jeg ikke er så vild med fisk. Nu tog jeg selvfølgelig også kun krabbe, men jeg synes virkelig, det var lækkert. Jeg tror, jeg vil give det en 7 ud af 10. Det tog bare sygt lang tid at spise. Hold nu kæft, mand. Han var bare færdig sådan 45 minutter før mig. Siddet ved poolen hele
hele dagen. Det er fucking fantastisk. I dag skal der også ske noget vildt spændende. Da jeg var udvekslingsstudent i USA, der boede jeg selvfølgelig hos min familie. Men de flyttede altså ud af det hus for nogle år siden til en anden by i Kansas, hvor jeg boede. Så jeg havde faktisk ikke planlagt, at jeg skulle se dem den her gang, jeg bare har. Men så finder jeg ud af, at de er flyttet til Florida. Det her hotel, som vi bor på lige nu, det er altså blevet booket for en måned siden. Over en måned siden. Og så finder vi fandme ud af, at de bor 7 minutter væk fra det her hotel. Fordi de lige er flyttet hertil for en måned siden. Altså det er sådan fuldstændig tilfælde. Så jeg skrev til dem, nu skal vi på stranden med dem i dag og nok spise noget aftensmad med dem i aften. Så det glæder jeg mig virkelig meget til at se dem igen. De åbnede trods alt deres hjem op for mig. En lille dansker på 16 år i 10 måneder i deres hjem. Så jeg glæder mig til at se dem igen. Vi er på stranden lige nu. Det er helt fantastisk. Jeg har aldrig været i et hav, der har været så varmt før som det her. Altså ikke engang på Bali og sådan noget. Det er fuldstændig vanvittigt. Selv jeg er kommet i havet, og jeg kan jo ikke lide det. Der er lige en pige, der er kommet hen til os. Hun har fundet noget, der hedder en sand dollar. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men de ser syge ud. De her små nogen, de har været levende, men dem her, de er døde. Den har den døde for nylig, så den har stadig sådan lidt hår på sig. Vi er bare sammen med min gamle værtsfamilie lige nu. Det er sindssygt hyggeligt og sådan virkelig, virkelig godt at se dem igen. Jeg har simpelthen hængt mit billede op på væggen. Det er fandme cute. I dag går turen videre til det, der hedder Anna Maria Island. Og så kører vi nok videre til noget, der hedder Siesta Keys i aften. Vi havde en helt fantastisk dag i går med min værtsfamilie. Jeg havde ikke rigtig lyst til lige at filme, fordi det føltes lidt mærkeligt at putte kameraet ind i hovedet på dem. Men I kan lige se nogle billeder, vi tog sammen her. Det er min værtsmor og værtsfar Mark og Nancy. Jeg har ikke set dem ordentligt i 8 år, tror jeg det er. Det var virkelig, virkelig fantastisk at se dem igen. Jeg var lidt nervøs for det, fordi man jo ikke helt ved, hvordan det kommer til at være. Men vi havde virkelig en god dag. Og min kæreste hyggede sig helt vildt meget med min værtsfar. De to, de havde det bare vildt godt. De sagde så mange gange til mig, at de bare elskede min kæreste. Hver gang gik, så de var sådan, wow, han er bare en mega god fyr. Det var lige, hvad du ikke kunne tåle at få så mange kommentarer. Jeg synes, det var lige underkanten. Men nu er vi på vej videre. Road trip goes on. Det her sted, som vi skal hen til nu, skulle være rigtig kendt for at have en lækker strand. Nå ja, vi skal lige nævne det her. I går, der var vi jo på stranden med min værtsfamilie. Og vi var i havet i nærmest 2 timer. Bare sad i havet. Det er det varmeste vand, jeg har prøvet i hele mit liv. 28-30 grader. Det var fuldstændig vanvittigt. Altså, det var lidt ærgerligt, at man går fra solen og tænker, okay, jeg skal lige køle lidt ned. Nej, jeg synes, det var fantastisk. Jeg ser altså lidt brunere ud end dig. Nu skal vi have græs. Jeg har haft et mental breakdown her til morgen. Det er mange følelser, det der med at sådan møde gamle venner igen og have det så fedt, og så bare sige farvel. Farvel, vi ses igen om 8 år-agtigt. Det viser jo også bare, at jeg havde det virkelig godt, dengang jeg var udvekslingsstudent herovre. Jeg kunne godt lide, at man kunne mærke, at de havde savnet dig, og man kunne bare mærke, at de var glade virkelig for glade for dig. Ja. Ja. Vi har valgt, at roadtrippet skal være sådan lidt maks 1,5 time, vi kører ad gangen-agtigt. Men det er rart, så man ikke tager for store strækninger. Hvad var det, baby? Det er fordi, den var våd, så jeg skulle lige hente den om i bagagerummet. Jeg elsker, at vi har sådan en stor bil. Men nu bliver jeg også nødt til at skifte herinde, tror jeg. Vi har nemlig ikke noget sted at bo endnu, fordi vi skal køre et andet sted hen og bo, så lige nu bor vi bare i bilen. Altså bare lige nogle timer, ikke? Tid, og nu kører vi sådan ned langs kysten ved Florida fra noget, der hedder Anna Maria Island til Siesta Keys, og det er virkelig smukt bare sådan at køre hernede af. Der er sådan en hel masse små cute øer, man kører igennem, så det synes jeg virkelig er en kæmpe anbefaling. Vi er så sultne, så vi er på vej ud at finde vores yndlingsmad, der er Chipotle. Jeg har skidt på min nederdel og mit håndklæde. Jeg har prøvet at vaske det lidt af. Ej. Jeg gik videre lidt lige ind i den her. Livretten. Det smager så godt. Ris med kylling, bønner, majs, salat, ost, sour cream. Og så sådan nogle chips med ostedip. Det kostede ca. 150 per person. Lidt dyrt. Vi har lige været ude i poolen, da det regnede sygt grineren ind til, der står verdens største lyn ned. Og det buller bare med det samme, så folk er bare sådan, der er skønt, jeg er ude af poolen. Ej, der var jeg virkelig sådan, hvor jeg frygtede lige for mit liv i et sekund. Jeg er blevet brændt på min bag. Hvad hedder sådan noget her? Der.
Læg, ja. Det var altså alt for den her video. Jeg håber, I synes, det er hyggeligt at følge med i vores lille USA-eventyr. Jeg har jo allerede postet 2 vlogs herfra, så husk lige at gå ind og tjekke dem ud, hvis I ikke har set dem endnu. Og hvis I gerne vil se mere, så skriv, lad os se noget mere fra USA. Og så ses vi altså bare i min næste video. Hej!